Vi er gruppe Sofie, så er Emilie, og vi vil gerne starte med at forklare lidt om handlingsforløbet i den 24. sang. Vi starter med, at Achilles han er rigtig ked af det, fordi at Hector som sagt slog Patroklos ihjel, og han er rigtig vred, og han slæber Hectors liv rundt om den her gravhøj, som Patroklos er begravet i. Og på samme tid så er der sådan lidt stridigheder mellem Hera og Athene, eller de bryder i hvert fald ikke særlig meget om Priamos og hans folk på grund af en prins, der har gjort dem meget sure. Ja, Alexander. Ja. Og så bliver det så også forklaret, at Apollon ligesom er med til at beskytte Hectors liv mod skrammer og rifter, fordi at de var ligesom gode venner. Og han spørger også de andre guder, hvorfor de er så ufølsomme. Det hedder Hector, han har gjort meget for dem. Ja. Hvorfor spiser de han så de vil være så ufølsomme, ja. Yes. Og så er der kommet en ny karakter, og det er så Iris, som er en form for budbringer, og det er så hende, der skal hente Thetis, som er Achilles mor. Og hun skal derudover også forklare Priamos, at han skal løskøbe livet af Hector, og tage til, Kajernes skib. Ja, gudens øjne. Jeg tror også, at det var nogle gode firmaer, jeg har overhovedet. Ja. Derudover så beder Zeus Thetis, som er Achilles mor, og Kajernes skib for at hendes søn Achilles en formaning, altså i håb om at Achilles i frygt for Zeus frigiver Hectors liv. Og vi så får ud af Achilles siden. Vi får så at vide, at Achilles siden Patroklos død har levet dybt sorg, og han vil ikke spise, og han foragter sin mad og sit leje. Så får han også at vide, at han trænger til en kvinde i sengen. Ja, han har ikke været sammen med nogen siden at Patroklos død. Og Achilles reagerer så på den her besked fra Zeus ved at sige, at okay, så lad dem da få til Hectors liv, når nu Zeus han befaler det så alvorligt. Og så tager Iris sig til Troja, som Zeus beder hende om, og overbringer Priamos beskeden om, at han skal tage til Kajernes skibe og løskøbe Hector som en foræring, der vil mildne eller gøre Achilles hjerte blødt. Og Priamos skal derudover også gå alene til skibet, og kun føreren til mulæslet må også bære der. Og ifølge Zeus, der vil Achilles ikke slå Priamos ihjel. Han vil skåne den mand, der kommer og beder om hans møde, altså hans medlidenhed. Da Iris kommer til Priamos slot, er der rigtig meget jammer og brød, og Priamos søn sidder og græder, og Priamos han vælter sig en røg, fordi at han er en meget dyb sorg. Og Hector synes, at det er en meget dårlig idé. Så mange som Achilles har dræbt, og så god som han er, så vil han ikke skåne Priamos, mener hun. Og Hector siger, at Achilles ingen og respekt har, og som det er nu, så skal de søge over Hectors liv på afstand, og ikke prøve at få det tilbage. Og til det der svarer Priamos så, at der ikke er nogen, der er i stand til at standse ham, og at Hector altså ikke kan ændre hans mening. Han vil hellere dø ved Kajernes skibe, end han vil leve videre uden at have omfavnet sin døde søns krop. Og han forklarer ligesom, at det er det, der vil stoppe hans brud, at han kan komme hen til Hector og se ham igen, selvom han er død. Priamos han beder så Zeus om et tegn. Han beder om at lade ham selv møde Achilles i fred. Så beder Zeus så en ørn om at flyve ind til højre, så når Priamos ser den, så ved han, at han er i sikkerhed og kan køre ned til danernes skibe. Og det gør Zeus, så han sætter den her fugl ud og varsler som, at han er sikker. Og dertil så
kalder Zeus på Hermes, som er hans søn, og beder ham om at køre fri mod sig til skibet, hvor Achilles befinder sig, uden at der er nogen, der ser den begge to. Og Hermes opgave er så at lade som om, at han er en af Achilles følger, og jeg er en af grækerne. Og de så, da de så er nede ved Achilles skibet deroppe, der slæber Achilles livet rundt om Trojas gravhøj en gang om dagen, mens Hektor krop ikke tager skader på grund af Apollo. Han er så heller ikke ved at spise dyr, og han sover lukket, og han ser sådan en rimelig frisk ud, så han er ved. Og på det her tidspunkt, der er Achilles begyndt at spise og drikke igen, som er et symbol, hvor han ligesom er ved at komme sig over den her, eller betror måske, man kan sige, at de ligesom er kommet til en eller anden form for forsoning. Ja. Til de begge to sorte bøller. Primært sorte bøller, det er at få lov til at holde en begravelse for sin søn Hektor. Og Achilles giver dem nogle dage. Han sætter ligesom krigen på hold, så de kan få lov til at få et ordentligt begravelse. Og så begynder Achilles også at blive gladere igen. Han begynder at spise og sådan. Ja, og alt det her, sådan forsoning sker efter, at de ligesom græder sammen. De bliver begge to meget kede af det, både fordi at det gør man også. Ja, på en måde som ikke mistede Hektor, men også fordi at Achilles har mistet Patroklos. Ja, så hinanden. Ja, og så har vi om tema, eller så tema, argument og perspektiv, hvor det første tema, vi har valgt, det er sorg. Achilles, han er i sorg efter at Patroklos er død, som vi fortalte om før, hvor han stopper med at spise, og han får ikke længere det her slaveforsøg. Og så har vi Priamos, som også er i sorg. Da Iris ankommer til Priamos slot, der er der jo det her, der er jammer og rød, og folk græder, og det er en stemme, der sidder og græder. Og dygterne der græder også på grund af Achilles mange mord, og at Priamos melder sig i det her møg, fordi han er i sorg. Ja, og han længes efter Achilles og Hektors krop, mener jeg. Og så er der Andromache, som også er sorg, eller sådan en hele tårer. Fordi hun er ked af, at hun ser en søn. Både Andromache og hendes søn Astyanax skal betale for Hektors gerninger, fordi han jo har dræbt de her mange. Altså de skal enten blive slaver, eller så skal de dø. Og så er der også Helena, som er i sorg. Da hun giver udtryk for, at hun ikke har nogen tilbage, tror jeg, at stole på. Og ikke engang hendes egen mand har efter at Hektor er død. Og perspektiv, det er også sorgen, der også noget, vi kan se i den første sang, hvor Achilles, han er ked af det, fordi at Perseus bliver taget fra ham. Han føler, at han har mistet sin ære, og så er der også sorgen, som ses hos Chrysos, som mister sin datter Perseus til Agamemnon. Og i den 22. sang, der er der også den her sorg, men det jo helt handler om Hektors død, hvor hendes højre er i sorg. Og hvis man sammenligner dem, så kan man se, at i første sang, der handler det mere om kamp og om ære, om den her magt, hvor der er noget, der bliver taget fra dem og sådan noget. Men i 24. sang, der handler det mere om tilgivelse, hvor man ligesom begraver følelsen, som vi kan se mellem Priamos og Achilles. Og i første sang, der lå sympatien også hos Achilles. Men i den 22. sang, der lå hun hos Hektor. Men så i den 24. sang, der ligger sympatien igen hos Achilles. Men samtidig ligger den også hos Priamerne og Priamos. Ja, og grunden til, at den ligger hos Achilles igen, det er fordi, at han igen udtrykker de her følelser, han vil gøre bare ligesom han gjorde, han mistet sig. Ja, og så har vi det her tema, som jeg ikke vil kalde gudbringer, hvor vi har Iris, som er gudbringer for Zeus. Fordi det er Zeus, beder Iris om at gå til Thetis og bringe Thetis til Olympen. Og derefter så beder Zeus så Thetis om at søge til Akajernes skibe for at fortælle Achilles, at han skal give Hektors liv tilbage efter Zeus' befaling. Så her er Iris gudbringer for Zeus. Så er der Hermes, som også er en form for gudbringer. Eller nej, Iris skal også overbringe Priamos som skød.
ja, hvor at Kiles udtager til trøjer, som så har B-piller, og hvor han så overbringer beskeden til Priam også om, at han skal tage til Akane og skrive løskøb Hector som en foræring, der vil mylde Achilles hjerte. Og Priam også skal så derefter også gå alene ned til skibet, hvor kun han og en af følgeren til familielæsen er kommet med. Og så er der også Hermes, som er en form for budbringer i det Zeus beder Hermes om at føre Priam også ned til Achilles skibe og barokker, uden at der er nogen, der ser dem. Og det er så her, hvor Hermes lader som om, at han egentlig er Achilles følger. Ja. Og så har vi, og det kan vi så også se i sang 1, hvor to Agamemnon heroller og resten betjente de budbringer for Agamemnon selv. Og så har vi et citat til at undersøge. Og til Talthybius samt Guds base tog han til ord to af hans gode heroller og resten betjente og sagde: gå I to straks til det telt, som huser til liden af Achilles, tag den vende på sag ved hånden og før hende til mig. Så har han her også en slags tilfælde. Og så har vi tilgivelse og forsoning som en af de største temaer, der er. Achilles beder også til personen, da de græder sammen over tabet af Patroclus og Hector. Achilles han føler til sidst, så føler han med neden med Priam også, og han kan godt forstå hans situation. Achilles giver også Priam også mad og tilgiver ham at overnatte i hans lager. Man kan sige, at de hjælper hinanden igennem sorgen i det Priam også får tid til at holde en begravelse af Hector. Og Achilles begynder at spise igen. Og det er ikke noget, vi har set før i sang 1 eller sang 22. Ja. Så de overholdspolitiske træk af Katrine Kondal til de livende af 4 år, som holder eller Santene i arbejdstrykkerne. Historien Olvingen eller Olvingen tilhører Helidonus kongen. Hvis mødlerne er udtider, så fandt de det lille arme og den sydfode Thetis ramt om en geopolitisk den stående Ares og den fasten kan man ikke viden om tårten om så tilklædet af Kaja hestene i Hector. Den også så gør de stormningsbrud i med de knejste slipper og de sorte med haven selvfølgelig af serien hesteklædende snøren op til ham hvorfra han bringer til at fordøve Ja, og det står på side 382. og den anden er den knejste selvknæld rejst og og trække med tager og skåret i kæde og lagt på loven til det lige går. Ja. Så har vi eventyrtræk. Ja. Vi har en række eventyrtræk, altså brug af tallene 3, 7, 9 og 12, som har blevet brugt i Fusions sang. Og det første er: og når det kom, fik han spændt på sin vogn og hede Hector fast under bredden med hovedet ned, så det slægte på jorden, halede ham 3 gange rundt om den døde befolknings afhold. Og det er altså 3, der er eventyrtræk i den her eventyrtræk. Det næste er 9 har de evige guder i hele 9 dage på Bøsvåg, og det er altså 9 dage. Skammede dem ud alle 9, igen 9, som er eventyrtrækket. Ja, det er noget, det Priam også snakker om sine 9 sønner. Ja. Sammen med det tog de åremmen frem 9 af i længden og lavede 8 tæt til de benpolerede vognstangs hage i spidsen og satte det strengt sammen på stang og tog det frem 3 gange. Her har vi altså både 3 oveni. 6 af de sønner han fik, og så mig som den 7. og sidste, der er altså både. Der er 7, som er ikke træk tal. Stadig ligger han der ved Achilles skib og barakker, ganske som før, og i dag er det 12. dag, altså 12 eventyrtræk. På porten var der en enkelt 64